piger, gutter, olen går, så gør jeg mig. Ja, så er vi her igen guld med guld til præriens skrabedrenge. Hesten, den kan sagtens bære vores køjetøj. Og måske tre fire, hvis det dunker. Med masser af knalleri, masser af whisky. Med øretæver i luften. Ah, det er dejligt. Det er lige dejlige piger. Og dog. Forklædt til ukendelighed. Næsten. Dejlige piger. Man kalder Tvinter Susi for præriens roseknop. Jippie, en blomsterfutti og en dejlig lækker krop, som sætter gang i Tvinter Susis skørter. Spænding! Fart og flugt! Jeg tror, det er brækket. Ja, jeg ved det. Guld. Transport på vej fra Blacktown til Cornerstone. Jeg kan godt lide det. Lækre damer. Jeg kan ikke godt lide det. Romantik og ægte westernstemning. I de stjernefyldte nætter drømmer jeg af pigen helt. Shanahoo, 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 som et ekko rendezvous, rendezvous, lille pige. Se! Guld til præriens krabbedrenge kommer her i teatret. Tag deres tandlæge med.